Je suis sûre. Feed, Anna. Feed. God power. Feed. Bravo. Hey, kan lige vende om? Hey, vend lige om og mut jer. Her, den her vej. Fint. Det er stærkt, det der. Hey Pelle, stort tillykke. Det ser stærkt ud, det der. Hold da fast, hvor han kan strække ud. Hører I det? Nej, men de har beslutninger og medaljeoverrækning, den er jo så i aften. Er det rigtigt? Vil de sige, at vi er fri nu så? Ja, det er med dig. Så kan vi alligevel nå komme i bag. Ja, godstykke.